Skide godt. Ja, påskefrokost. Ja. Hvad kan du bedst lide, julefrokost eller påske? Jeg kan bedst lide julemaden. Men det gode ved påsken, det er, at der er jo både snaps, hvidvin, rødvin. Vi kan jo mærke her i butikkerne, at folk går mere over til vin til påskefrokosterne end ølerne. Selvom der jo er rigtig meget rigtig godt specialøl også. Men folk er ligesom går mere og mere over til hvidvin og de lette rødvin. Forårsvin. Det er det, vi skal kigge på i dag. Og Magnus han har lavet mad til os, så vi kører igennem de her forskellige retter, og så prøver vi at parre dem op med nogle gode vin. Jamen, starter med silden der. Skal vi tage æggerejer på med det samme? Eller skal vi gemme den heroppe i hjørnet? Det kan vi da godt. Ja. Jeg skal altså blive serveret, Magnus, fordi jeg... Wow. En sildemad. Den der, du. Hold da kæft. Vi har jo de her Holvin deres egen Six Nordic Snaps. Ja, de er fandme gode. Som jo kommer i de her hvide æsker. Der er højt indhold af enebær i, så man kan rigtig faktisk bruge dem som gin også. Og de findes faktisk i et par forskellige udgaver. Den røde her, Naked Hyben, hedder den. Som er den norske udgave, hvor det er mere sådan lidt sødligt med lidt kardemomme. Og så er der Midsommer, som er den svenske, den grønne udgave, med masser af grannål. Ja, den der og dild i den grønne også, ja. Ja. Og den er mere, det er den danske tradition. Klassisk. Altså så det er kommen hovedsageligt, men så også den her enebær. Og det er det, der ligesom gør de her akvavitter lidt specielle. Skal lige have noget overfladespænding på, ikke? Fordi at, der er jo det her enebær, så det minder jo faktisk ret meget om en gin, som du også siger. Ja. Så det kan godt være, at man ikke drikker akvavit hele året rundt. Eller man har noget tilbage måske, ikke? Ja. Og som du siger, så kan man bruge den til cocktails, bruge den til gin cocktails, eller nærmest en gin tonic, eller whatever, ikke? Jo. Altså nogle gange er der goder ved at være... Det er godt. Præcis. Der er goder ved at være vinhandler, at man kan drikke kl. 9 om morgenen. Altså jeg vil lige at smage på den først, og så tager jeg noget sammen med maden også. Men du kan selvfølgelig tage en ekstra, så du kan smage den sammen med maden også. Nå ja, selvfølgelig. Ja, det gør jeg. Så er jeg i gang. Ja. Men hvad har vi her, Magnus? Hvad kører vi? Kan du ikke præsentere maden lidt? Jeg har handlet, det er jo ikke mig, der har lavet det. Jo, du har da lavet det. Du har da stået hele dagen og Der er en kajsild. konkurreret. Kajsild? Er det ikke noget med, Jan, du ikke rigtig kan lide fisk? Jo, jeg er ikke så god til det. Så jeg kan prøve at lave sådan en Mikke Øgendahl. Jeg har stillet en spand klar. Det er godt, det er godt. Skal vi ikke prøve det? Jo. Det tror jeg aldrig set dig. Nej, det er heller ikke nogen i min familie, der har set før. Nej. Lad os prøve det. Vi er jo rigtig glade for, at karry faktisk smager af karry, ikke? Præcis. Nu starter vi jo med akvavit. Men der er jo nogle regler for det her med sild og akvavit, ikke? Altså det hører bare sammen. Ja. Så for mig i hvert fald, så handler akvavitten om, at man ligesom går ind og renser munden. Det vil jeg glæde mig til. I det her tilfælde. Og den er sådan et balsamiske karrysild, og selvfølgelig karryen også, virker rigtig godt til det her kommen og enebæren, ikke? Fordi det er jo en ret krydret akvavit også, ikke? Jo. Og den har lidt sådan køligt touch, og noget god alkohol også. Den er på over 40%, ikke? Så skal I se. 42,8. Ja. Og det er også noget med akvavit. Det skal være lidt højere alkohol. Så det skal være 37,5. Så man må altså ikke sige snaps omkring den her. Fordi snaps, det kan jo være 25% alkohol, ikke? Og det kan blive lavet på Porsche og alle mulige forskellige ting. Ja. Men akvavit, det skal altså være på enten kommen eller dild. Og her der har vi så kommen-udgaven. Ja. Sammen med enebæren. Men jeg synes jo, det snapsen også kan, det er jo det, når den går ind og renser munden, så får du den her fornemmelse af de her syrlige løg, der i. Du får alle krydderierne for karryen, ikke? Det her meget kraftige, fede smag, der er sild. Det sådan ligesom bliver renset væk på en anden måde, ikke? Vi skal have en sild. Yes. Eller vi skal have en akvavit til silden, ikke? I hvert fald. Ja. Eller en sild til akvavitten, det kommer lidt an på. I mit tilfælde er det faktisk en sild til akvavitten, ikke? Ja. Jeg har fået 2, det kan være, jeg skal have 3. Men skål! Ja, skål. Det er dejligt med... Ja, god start på dagen. Det synes jeg. Hvad er det egentlig, vi kører til påskebordet?
Altså sild først, ikke? Ja. Og så kører man ligesom, du ved, sådan, så går man op til det mere kraftige. Ja. Ender måske med noget lam, måske, ikke? Jo. Så efter silden, så vil jeg måske køre, ligesom vi gør nu, æg og rejer. Ja. Det er jo sådan meget let mad, ikke? Ja. Og så skal vi bruge noget hvidvin. Yes. Og vi har jo valgt en Pitbull, Ja. som er en drue, der kommer fra Sydfrankrig, og som er dyrket rigtig meget i Languedoc. Nu har vi et dejligt skruelåg, ikke? Vi behøver ikke nogen proptrækker eller noget. Nej. Og det er jo egentlig en lidt overset drue. Det er egentlig en, man bruger meget til at blende også. Altså for eksempel i Chateauneuf de Pape eller andet. Fordi den har en del syre, som lige frisker vinen op. I hvert fald i Sydrhône, i Sydfrankrig, generelt og i Languedoc. Der er man måske kendt for vinen, der ikke har så meget syre. Ja. Så Pitbull, den er god til lige at friske dem op. Kan du se en meget flot farve, lidt gylden, ikke? Jo, det er gyld, men samtidig også det der Kan du få grønne det med? skær, ikke? Jo, præcis. Ja. Altså den her kommer jo fra Sète, som er det, de kalder Sydfrankrigs Venedig. Mm-hmm. Med masser af kanaler, og der bruger man den utrolig meget til østers. Men det er sådan en meget stålsat stil, ikke? Ja. Så det er sådan lidt citrusfrugter og grønne æbler, måske sådan lidt umoden fersken. Lidt tropisk også på en eller anden måde. Men alligevel, fordi vi er nede i Sydfrankrig her, så får vi stadig en lethed. Altså den er kun på 13%, ikke? Så det er stadig en lettere, frisk og luftig vin på en eller anden måde. Nu ved jeg, hvorfor det er, at jeg altid bliver så fuld til de der påskefrokost. Det er fordi, de første 3 retter, det er fisk. Præcis. Og jeg sidder bare og drikker, hver gang Du er nødt til at drikke. skål, så drikker jeg med, men jeg får ikke rigtig noget at spise. Men altså den her mad, den er jo super let, ikke? Ja. Æg er let. Har lidt sådan selvfølgelig sådan en fedme og noget protein. Og det samme har rejen også. Meget let og delikat smag, ikke? Sammen med mayonnaisen også, som jo også er, jeg vil ikke sige smagsneutral, men altså i forhold til en remoulade, så er det jo mere smagsneutral, ikke? Mere sådan frisk, en frisk stil. Ja. Og så sammen med karsen også, som jeg kylder på, som også lige giver en lille grønligt pift, ikke? Mm. Så meget let mad, og det synes jeg passer godt til den her vinstil. Helt vildt. Nu når man kan smage, at Magnus hverken har puttet salt eller peber på den her æggemad. Hvor saltet vinen rent faktisk bliver i den her smagspalet sammen med. Du får de her helt grønne toner fra den her lille smule karse, og du får det her saltede fra rejerne, ikke? Jo. Altså, du får det her sådan meget crispy og meget sprøde på en helt anden måde, end når vi lige smager den første gang. Ja. Kommer nu. Så er der kunder i butikken. Så er der kunder. Bare egentlig klarer det hurtigt. Det plejer vi at kunne. Hvad er du gang med? Bare lige mikrofonen ordentligt til, ikke? Var der ikke lyd på, så? Du har ikke lyd på? Så har jeg bare talt lavt lidt i. Ja. Så er det mig, der snakker igen. Hold da kæft. Skal vi lave en recap? Ja, lad os gøre det lidt lige opsummere. Der er meget, vi skal spise. Ja. Vi har kørt fra akvavit og sillemad til æg og rejer. Og æg og rejer, det er en ret let mad, så vi skal også have en let vin. Derfor har vi valgt Pitbull de Pinet. Yes. På druen Pitbull Blanc, som kommer ned fra Languedoc, omkring Middelhavet. Ja. Lidt stil, lidt saltet, lidt sådan træfrugtet, grønne æbler, grønne pærer, citrus, hvide fersken og sådan noget. Meget let, elegant stil. Har noget kølighed, samtidig også noget varme. Passer rigtig godt til skaldyr og de her lette æggeretter. Ja, og du siger lidt. Mm-hmm. Men der er jo masser af fylde i eftersmagen. Altså, den har Jo. en god dybde og en god varme alligevel, ikke? Fra Og det passer solen godt og det til, sydfranske. præcis, det er det. Der er stadig en kølighed, fordi den er på 13%, men alligevel har den her solmodenhed samtidig i frugten, ikke? Som også fungerer godt med den her fede mayonnaise, men også faktisk også æggene, som også er ret proteinfyldte og fede i det også på en eller anden måde, ikke? Helt enig. Det er en lille recap. Ja. Skal vi så køre videre med den næste med fuld lyd? Det tænker jeg. Skide godt. Det bliver spændende. Hvad så? Arti? Det er mere tomt, det her fad her. Du vil gerne have den serveret stadigvæk? Jo, altid. Se nu der. Ved du hvad, jeg skal lukke den altså. Jeg vil bare være med. Linselus. Præcis, det er det. Jeg kender det.
Okay, vi kører videre fra Pitbull. Nu kører vi noget andet. Nu kører vi Babydoll Sauvignon Blanc. Ja. Sammen med fiskefiléen. Det er jo min forårsfavorit. Jeg elsker den her duften har af især tomatstilk. Og, altså jeg glæder mig sådan til de der friske, grønne, gule, sorte, røde tomater, der kan ligge som et stort fad, ikke? Jo. Nu har jeg jo købt nogle med stilke og alt muligt. Ikke? Den der fornemmelse af sådan tomatstilk, eller de der sommerafter, hvor du lige har været ude og nippe tomaterne og sådan, ikke? Ja, lige præcis. Det har du virkelig... Det der sådan stilkede, grønlige præg. Det er noget, der er rigtig... Altså, det er bare et karaktertræk for Sauvignon Blanc. Og generelt også Bordeaux-druer generelt. Fordi man bruger også Sauvignon Blanc i Bordeaux, ikke? Ja. Så Cabernet Sauvignon og Sauvignon Blanc og Cabernet Franc og Carmenère, Malbec, alle de der druer der. De har alt sammen det her sådan grønlige præg. Mm. Det er noget, man kalder pyrosiner, som det er sådan en kemisk forbindelse, som giver de her sådan grønlige noter. Sådan grøn peberfrugt, stikkelsbær, tomatstilk, græs. Sådan meget sådan forårsagtige duft egentlig. Ja. Og det er også derfor, vi har taget den med her i dag, fordi det er jo nærmest forår på flaske, ikke? Ja. Og den her Sauvignon Blanc-stil fra New Zealand, den blev i hvert fald rigtig stor i England. Det blev sådan en kæmpe succes, ikke? Også fordi, at vinene koster nærmest ikke noget. Nej. Og så er det en af de mest intense viner også. Altså man får virkelig meget smag for pengene. Altså hvis du dufter til den, ikke? Altså det dufter jo af... Hvis vi bare tager fat i de der grønne noter, ikke? Stikkelsbær, helt klart, ikke? Hyldeblomst. Ja. Og så passionsfrugt. Sådan en umoden passionsfrugt på en eller anden måde, ikke? Og så masser af citrus. Og man kan så sige, at de her Sauvignon Blanc-vin, det er sådan høj intensitetsvin. Så det er ikke ligesom en Chablis for eksempel, som godt kan være lidt sky i det for eksempel, hvor man lige sådan skal finde ud af, hvad er det egentlig, der foregår. Så der er lidt citrus, og der er så lidt mineralitet og sådan noget. Men her så vælter det bare op af glasset. Man er aldrig i tvivl, og det er Sauvignon Blanc fra New Zealand i hvert fald. Når vi nu får fisken her til, du har det her citrus med den, jamen, så skubber den over i den præg. Jeg laver som regel sådan en hjemmelavet laksemus med noget røget laks, noget creme fraiche, en lille smule mayonnaise, og så masser af kapers, purløg, rødløg. Og alle de der ting kan den selektere. Altså, du kan simpelthen smage alle tingene, og det bliver sådan en eksplosion næsten. Hvor den får sorteret den her sådan lidt fede, kraftige laks fra, men du har alle de her grønne noter, og du kan smage kapers. Men jeg synes, det her det fungerer rigtig godt til fiskefiléen, fordi at der sker også lidt forskellige ting her, ikke? Altså, der er både noget... der er den her panering, selvfølgelig, som giver noget fedt, som syren så går ind og ligesom skærer igennem. Fordi det er vin med høj syre. Og så har vi dillen, som komplementerer de her grønne noter, som der er i Sauvignon Blanc. Og citrusen selvfølgelig hamler op med den høje syre, der også er i druerne. Ja. Og fisken i sig selv. Altså nu ved jeg godt, at fiskefilet, det er jo mere panering, end det er fisk, ikke? Men der er stadig en lethed, underliggende lethed i fisken, i rødspætten, som jo er en mager fisk, ikke? Vi kunne jo godt have kørt en vin til hver af retterne, ikke? Men jeg tænker også, jeg skal også lige være lidt realistisk, ikke? Ja, ikke fordi, at man går ud og laver sådan en kæmpe vinparring til påskebordet, nødvendigvis. Så derfor har vi valgt de her to vine, som ligesom er sådan en god all-round vin, ikke? Ja. Hvis du nu så kun skulle have en enkelt vin, hvis folk siger, at vi bliver kun 4, eller vi bliver 6, eller så vi skal have 2 hvide og 4 røde, eller hvad de nu skal have, ikke? Skulle man så gå med Babydollen, vil den dække bredere i forhold til, at vi også startede med karrysild, og vi har haft æg og rejer, eller skulle man gå med Pitbullen, eller hvad tænker du? Hvad vil du altså ud af de 2 vine, så vil jeg køre med Pitbullen, fordi den har den gode syre, den har den her friske ungdommelighed, den har ikke noget fad, og den har det her, sådan, stadig den her solmodenhed fra Languedoc-regionen. Ikke? Ja. Så det vil jeg sige, vil være et godt all-round bud. Ja. Fordi at Babydollen kan måske... Det er så også et godt bud, jeg ved. Det skal den er svær, ikke? Den er svær. Ja, den er nemlig rigtig svær. Men i teorien kunne vi jo godt bruge dem begge to til alle 3 retter, ikke? Sagtens. Er vi ikke enige om det? Jo. Ja. Men Babydollen har måske lidt for meget, eller den har lidt mere karakter, du ved. Den kan godt lide, du ved, at sige, her kommer jeg, ikke? Altså frem med brystet og sådan.
den kan måske dominere lidt mere end den her, ikke? Hvor det her det er lidt mere all-round, mere sådan bredt favnende valg. Jeg tror også, den her vil jo, hvis hos os er der i hvert fald altid 2 eller 3 forskellige slags sild, ikke? Jo. Hvor jeg tænker, at den her saltede renhed og enhed, som den her har, vil jo gå bredere til det her sådan lidt større sildebord, hvor den der bare vil blive rensende, og så vil du smage karrien, eller også så vil du smage krydderierne fra kryddersildene, eller... Ja, lige præcis. Altså, hvor den her måske dækker lidt bredere, jo flere forskellige af de her fiskeforretter, du har. Jeg tænkte, hvis man nu ikke drikker hvidvin, hvad gør man så her? Jeg så, Magnus havde jo haft vores Bardolino med. Ja. Og jeg kan mærke, at han har haft den liggende ude i bilen. Så det er jo perfekt. Lækkert. Ikke? Vi er nede på de der 10 grader. Ja. Vil det ikke være det, der vil være det oplagte emne til at kan drikke til de her fisk og æg og sådan? Jo, lige præcis. Kan vi tage den her, selvom vi først skal bruge den i næste afsnit? Ja. Ikke, Jo, lad os lige gøre det. Lad os gøre det. Ud med den ved. Lad os prøve noget rød. Men jeg kan så sige lidt om Bardolino, mens du åbner. Ja. Altså, det er fra vores producent Carl Monte, som ligger i Veneto, oppe i Norditalien, omkring Gardasøen. Har du været der før? Ja. Ja, det er meget vigtigt. det er jo et sted, de fleste mennesker har været nærmest, ikke? Altså, ja, jeg har faktisk feriedestination. fået et opkald her til morgen fra Gardasøen. Nå, du skylder penge, eller? Nej, begge mine brødre ringer og siger, der er 25 grader, vi er i Italy, kan vi ikke lave til en brødretur? Hvorfor er det, du ikke er med? Ja. Så den der... De giver dig dårlig samvittighed. Nej, jeg tror bare, de driller, ikke? Præcis. Og Gardasøen, og der er også en masse gode golfbaner, de lige kunne gå ud og runde. Prøv lige at se den farve der, ikke? Hvor lys den er, hvor fin. Ja, det er det. Og det er også det, jeg siger, at vi skal have fat i noget lyst rødvin, ikke? Men vi er ude i Veneto, vi er ude ved Gardasøen, og normalt så kender man vine fra Veneto fra det område, der hedder Valpolicella, hvor man laver Ripasso og Amarone, ikke? Og Frecciotto også, den søde dessertvin der. Der bruger man så Corvina, Corvinone og Rondinella, sådan nogle druer der, ikke? Det samme gør man i Bardolino. Det er ikke den samme appellation, men man bruger de samme druer. Ja. Men stilen er helt anderledes. Fordi vi kender jo Amarone og Ripasso som de her ret kraftige vine. Altså Amarone kan jo blive op til 17%, ikke? Ja. Lavet på tørrede druer også. Og Ripasso er sådan delvist lavet på tørrede druer. Men her, der er vi altså i en stil, der er meget mere let, meget mere frisk og blid. Og på 12,5%, ikke? Ja. Og her der får man så selvfølgelig den her meget, meget lyse farve. Det ligner nærmest saftevand på en eller anden måde. Ja. Kunne nærmest det kan være, det er den, de bruger i filmen altid. Har du ikke lagt mærke til? Jo, præcis. Det er helt lyse, hvor man tænker, det skulle jordbærsaft på det der. Ja, det ligner nærmest jordbærsaft på en eller anden måde, ikke? Og så får man bare den her sådan lidt peberet, meget lyse, rødfrugtede duft. Så lad os lige prøve. Har du allerede... Jeg har allerede lige været på fisken for at smage den sammen. Jeg er faktisk overrasket over, når vi lige smager den inden fisken, at den er så tør i stilen, som den er. Ja, det er en tør stil. Ja. Men det er også sådan, det skal være. Det er lidt som Beaujolais. Men igen, man kan få lidt fornemmelsen af sødme. Ja. Fordi den er så sådan rødfrugtet og slikket på en eller anden måde. Ja. Men igen, der er ikke sukker i. Det kan der så ikke være i Amarone. Der kan det godt være lidt sødme. Der kan godt være noget restsukker tilbage. Den er jo nærmest så let, at det næsten kunne være hvidvin. Ja. På en måde, ikke? Jo. Det er lidt hårdt sagt. Men den har også til gengæld så meget rød frugt, så det ikke kan være en hvidvin, ikke? Altså, på den måde. Eller måske mere en rosévin. Ja. Nærmest. En spansk rosévin. Ja, jeg skulle til at sige sådan en Ribera del Duero rosé, ikke? Ja. Eller noget Tavel rosé, eller nogle af de der kraftige brune vine. Så det her, det vil sige, det er go-to-vinen. Ja. Hvis man virkelig ikke kan drikke hvidvin. Eller bare har lyst til det. Rødvin. Ja. Det er jo den mest dødssyge fiskfilet, jeg nogensinde har fået. Er du rødden i roen, mand? Er du ikke enig? Det er tør, det er den første måned, man lige fik ind.